Vejdirektoratets trafikcenter, det er det sted, hvor vi sidder døgnet rundt og overvåger trafikken ude på statsvejene. Det gør vi simpelthen, fordi hvis noget er galt derude, så skal der være nogen, der kan gøre noget. Det kan være, at der opstår et farligt hul i asfalten, som kan være farligt for trafikanterne at køre ned i. Eller der sker et uheld ude på vejene. Og vi skal simpelthen sikre, at man som trafikant kan komme nemt og sikkert frem døgnet rundt, når man har behov for at køre på statens veje. Jeg hedder Stine Bensen. Jeg er afdelingsleder i Vejdirektoratets trafikcenter, som hører til her i Trafiktårnet, som man kan se her bag ved mig. Nu er vi kommet indenfor i Vejdirektoratets trafikcenter. Det er her, vi så sidder døgnet rundt og overvåger trafikken og holder øje med, at alt er, som det skal være ude på vejene. Den måde, vi overvåger på, det gør vi for eksempel ved at være klar til at tage telefonen, hvis du som trafikant oplever noget på vejene, der ikke er, som det skal være. Vi er også klar til at tage meldinger fra politiet eller fra Danmarks Radio P4 Trafik, der bliver opmærksom på noget, der er forkert ude på statsvejene. Det, der kan være galt ude på vejene, jamen det kan være en orkan, der er hen over Danmark, bevæger sig hen over landet og vælter træer, så man ikke kan køre ude på vejene. Skiltene vælter ned. Det kan også være en lastbil, der vælter og efterlader grus ud over hele motorvejen. Det kan vi selvfølgelig ikke have derude, for det er både farligt, og det betyder, at vi ikke kan komme frem som trafikanter. Så der er brug for, at nogen gør noget. Og her der er nogen, altså trafikcenteret i Vejdirektoratet, som får taget hånd om situationen. Og det er meget tit i samarbejde med politi og beredskab, at der bliver håndteret især de store farlige situationer, er det et meget tæt samarbejde med politi og beredskabet. Er det en mindre ting, det kan være en tabt metalstige på motorvejen, som i sig selv kan være meget, meget farlig, jamen så håndterer vi det selv her fra trafikcenteret. Og det vi så gør, når vi gør noget, jamen det er i virkeligheden både at tage hånd om hændelsen ude på vejen, sørge for, at den her farlige metalstige, den bliver fjernet, og er det den væltede lastbil, jamen så kan det være at få spærret af, så trafikanterne ved, at der er en farlig situation længere fremme, og så er det i virkeligheden at sørge for, at der bliver ryddet op. Få fjernet gruset, hvad der nu skal til for at fjerne grus, få rejst lastbilen op igen, sådan så, at der kan blive, fremkommeligheden kan blive genetableret ude på vejene. En anden ting, der også er rigtig vigtig i det her, det er at få informeret alle andre trafikanter om, at der er en farlig situation derude. Sådan så man ved, at der ligger altså en stige længere fremme. Jeg skal være meget opmærksom, eller jeg skal køre frem motorvejen på et tidligere tidspunkt, så jeg undgår at komme ind i de her farlige situationer. Når det er den væltede lastbil, jamen, så kan der godt komme kø og store forsinkelser ude på vejene. Og der er det også rigtig, rigtig godt som trafikant at vide det på forhånd, så man kan vælge måske at køre lidt senere eller tage toget den dag. Så det her med at informere trafikanterne, det er en rigtig vigtig ting af det, vi også gør herinde. Det gør vi både selv via vores trafikkort, trafikinfo.dk. Der kan man som trafikant hele tiden følge med i, hvad sker der rundt omkring på statsvejnettet. Vi har også et rigtig tæt samarbejde med Danmarks Radio P4 Trafik, som faktisk sidder herinde i trafikcentret sammen med os for hovedstadsområdet og for Sjælland. Og de øvrige redaktioner, som Danmarks Radio har, arbejder vi også rigtig tæt sammen med. Fordi Danmarks Radio, de er jo helt ude i din bil, i trafikradioen, så derfor så er det samarbejde rigtig vigtigt for os. Vi informerer også rigtig meget via data, for bilerne bliver jo mere og mere smarte og kan modtage flere og flere informationer selv. Og det gør vi altså herfra som myndighed ved at sende data ud herfra i nogle bestemte koder og formater, som bilerne kan læse. Det kan være, at du har en app, eller det kan være, at du bruger Vejdirektoratets trafikinfo. Det betyder ikke så meget for os, hvor du er. Det, der betyder noget, det er, at du får den information, som vi rigtig gerne vil dele med dig. Og det bliver det mere og mere af i fremtiden, så vores arbejde med data er noget, der fylder meget og kommer til at fylde endnu mere i fremtiden. Og hvorfor er det så vigtigt for dig som trafikant, at vi har sådan et trafikcenter, vi sidder her klar? Jamen det er det, fordi at der er ikke noget værre, end at komme op og holde i en kø, når man er på vej til konfirmation og skal stå i kirken kl. 10. Eller på vej hjem fra arbejde og skal hente børnene, og at man så bliver forsinket. Så det vi prøver at gøre her for trafikcenteret, det er at rydde så hurtigt op som overhovedet muligt, sådan så vi undgår forsinkelser. Vi kan aldrig helt undgå det, men vi kan prøve at gøre det så hurtigt som muligt. Og derfor er vores samarbejde med andre aktører, der også er ude på vejene, enormt vigtigt.